i dag i studiet, tilbage i studiet for, ja, altså for første gang i meget lang tid, eller også er det anden gang, egentlig, hvis jeg gør helt ærligt. I hvert fald har vi besøg af nogle af vores gamle, allerbedste gæster nogensinde. Og så har jeg ikke den fjerde dag, så hvad der sker senere, alt det og intet mindre i. Brian Mørk Show. Velkommen til Brian Mørk Show. Mit navn er Dr. Kevorkian. Og hvis du ikke ved, hvem det er, så google det. Det er en fantastisk historie. Mm. Der er stadigvæk ude omkring i verden en hyggeapokalyptisk stemning, tror jeg næsten, man kan sige. Mm. Det er den hyggeligste begyndelse på enden. Vi er på anden coronadag lige nu. Ja, det er simpelthen så hyggeligt og frygteligt på samme tid. Vi har igen fået listet os ned i lytbare studiet i bunden af den dybeste krypt i bag i Comedy Zoo. Ja. Der plejer at være låst jo, fordi alle steder er lukket og låst. Ja. Vi har kunnet snige os ind, og så har vi fået lov til at lave et afsnit af Brian Mørk Show. Det er simpelthen så lækkert. Det er simpelthen så. Og så har jeg simpelthen også været så heldig at få fat i nogen af de ypperste gæster, jeg overhovedet kunne forestille mig. Jeg overhovedet kunne trække frem fra skyggerne. Dronningen er et forhåndværende Danmarksmester i stand-up. Ja. Og så er man jo stadigvæk Danmarksmester. Det synes jeg, men det er ikke sådan, man kan ikke tage en Danmarksmester-titel fra en. Det er ikke sådan, at du har ikke et bælte. Jeg måtte ikke forsvare titlen, hvilket jeg ellers gerne ville have gjort. Det kunne du sagtens have gjort. Det ville have været dejligt. Ja, det er ærgerligt, der ikke er den, ja, det aspekt i den danske det kunne være skægt, ja, at man lige får fjollet 5 minutter mod den tidligere champion, og så har man 5 minutter. Jeg hedder Mikkel Rask. Ja. Bare lige så. Men det skal jeg sige, men du må gerne sige det. Altså, hvis okay, du er så utålmodig, ja, det er så er det fair nok. Altså, ja. Men folk tænker da, Danmarksmester i stand-up, det er nok Mikkel Rask, han snakker om. Ja. Så det havde været i virkeligheden unødigt. Jeg havde ikke bøvet at sige det. Den har mistet sin legitimitet. Jeg kan ikke komme på et navn på en eneste tidligere anden Danmarksmester i stand-up. Jeg var i finale med dig det år, du blev. Det er rigtigt. Vi var i finale sammen. Du hedder Victor Lander. Ja, du blev ikke stand-up Danmarksmester. Nej, jeg er potentielt Danmarks fremtidsmester i stand-up. Du må gerne stille op igen, ja. Ja, det må jeg gerne. Ja. Så må jeg også stille op igen, for jeg blev heller ikke Danmarksmester, dengang jeg stillede op. Det kunne være fedt. Ja, det kunne være head to head. Jamen, er der regler om, at man ikke må stille op, hvis man har været i... Jeg ved det sgu ikke. Jeg synes, der var ikke, om det bliver holdt igen overhovedet. Jeg ved det sgu ikke. Nej, det gør det jo nok ikke. Ikke i hvert fald ikke i år. Men jeg satser på VM nu. Ja. Sorry. Ja, jeg glæder mig til vinterlejene. Der træner jeg mig op lige nu. Vinterlejene, der bliver jeg en tror jeg, det er mange joker. Vinterlejene i stand-up. Vi skal lade dig i hvert fald væk om til dig også. Jo, tak. I har jo også indtil videre overlevet den her virus, kan jeg da sådan se på jer. Ja. I ser friske ud begge to. Tak. Jeg tror, jeg altid ser sådan lidt halvskidt ud, så det er bare ikke nogen forskel, om jeg er rask eller syg. Der er ikke man kan ikke se det lige nu, men du sidder og holder og ser, om du holder en par puls. Ja, jeg holder du holder simpelthen på pulsen. Jamen, jeg er nødt til lige at tjekke en gang. Men nu skal du høre, Mikkel, du har sikkert siddet hjemme i Kongeriget Danmark og synes, at det var da egentlig lidt kedeligt at være i karantæne og slags, men egentlig hygget dig ret godt, ikke? Ja, jo. Det er det samme, jeg har gjort med mine børn. Du har siddet med dine børn, og det har været hyggeligt. Jeg kan ikke sige, du har flere børn, men du har et enkelt barn, ikke? Det har sikkert været pissehyggeligt. Ude omkring i verden, der er det jo anderledes. Og nu skal du bare høre en harrowing tale of survival fra ingen ringer end ikke Danmarksmesteren Victor Lander lige herover. Ja. Fordi Victor Lander, bare lige for at få ud af verden. Sikke en odyssé, du har været ude på. Ja, det kan man godt kalde det. Prøv at fortælle det til mig. Det var en overdrivelse, men vi kan godt kalde det. Ja. Jeg var i Karibien. Nærmere bestemt, jeg var lige ankommet til Cuba. Og jeg tog afsted 1. februar fra Danmark og ankommer til Cuba 6.-7. marts, og i alt den periode, der har slet ikke hørt om corona. Det er bare, jeg kunne huske, at jeg tog afsted, og der var de første Instagram-opslag kommet op med en eller anden øl-joke og sådan noget. Mm. Men ellers har vi ikke hørt det hele turen. Det er ikke noget, de snakker om derovre i Karibien. Der er sgu for meget full moon party og magic rooms og sådan noget. Vamos a la playa. Vamos a la playa, præcis. Det er det eneste, de siger er hele tiden. Men så på Cuba, så får vi så at vide, nu bliver vi altså lige tjekket for det her, og så begynder vi at høre om toiletpapirshistorierne og sådan noget. Og så har vi 4 dage, hvor vi skal rejse fra Cuba til Bahamas, og i løbet af de 4 dage, der springer de i luften. Altså, vi kommer til Bahamas, og der ankommer jeg og får, min telefon kommer på wifi, og jeg modtager med det samme 50 beskeder af min mor, der er sikker på, at jeg er død. Og hun har ikke engang hørt om corona. Det var bare, fordi jeg ikke har svaret i en time.
Men så, så, og så, så får vi jo så tjekket vores, vores udenrigsministeriet, de beskeder, vi får ligesom dem, og vi får at vide det, vi ligesom, vi skal til hjem. Og, og jeg er en af de hurtige, der agerer. Jeg tænker, det skal nu. Så jeg, jeg hopper på et fly og betaler rigtig mange penge for at komme med første klasse. Fordi det var det, tilbage. Er det rigtigt? Ja, jeg fløj første klasse. Hold da, det var ret vildt. Det var næsten... Jeg vil gerne lige poppe, altså Odyssey... Ja, ja, han fløj ikke. Altså, nej, han var ved at blive spist af søvehyre og sådan noget. Han sad ikke på første klasse. Nej, det gjorde han ikke. Hør, historien havde ikke slut nu, jo. Nej, okay. Nej, så, og så ankommer vi så til København, og så går der altså 3 dage, og så får vi at vide, at nu er Bahamas lukket, og vi kunne ikke være kommet væk derfra. Og nu er historien slut. Jamen, at du havde også sådan... det var ikke for at cutte benen ud af historien, men jeg synes, det er ret vildt. 3 dage har I ligesom haft fra vinduet til vinduet. Ja, altså, og vi var jo... Altså, der var nogen... Vi var jo 6 mand på båden, og 2 af os tager hjem der i første gang, og 2 af os, eller 2 af de andre, de tager hjem 2 dage efter, og de 2 andre, de er stadig med. Ja, det foregår på en båd, og Odysseen havde faktisk måske været mere aktuel, hvis du ikke havde nået det fly, fordi hvordan var du så kommet hjem, Victor Lander? Prøv at høre det her, Mikael. Ja, så altså, du vil ikke tro det, så skulle jeg sejle. Ja. En lille sejlbåd. Prøv at høre, hvad ruten er fra Karibien. Hvad er den? Den er op langs amerikanske kyst, og så op til Grønland. Og så ned over Atlanten. Nej, så vi skulle simpelthen have været op og sejle med alle isbjergene op. I en lille sejlbåd, hvis ikke han var taget hjem med det fly der. På første klasse. Fortryder du ikke det hver dag? Er det ikke en sindssyg historie, Brian har fået mig til at fortælle? Nej, men fortryder du ikke det, at kunne det ikke have været fedt? Jo, at Brian fik mig til at fortælle den. Jo, det fortryder simpelthen, der er så meget potentiale i, hvor fed den historie kunne være blevet, faktisk. Men jeg har jo ikke haft tid til at arbejde på den, og hvorfor har jeg ikke det, Brian? Jamen, det er, fordi du tog hjem med flyet. Det er, fordi jeg tog hjem med flyet, At du gik glip af en historie. På en open mic i godt vejr i Bahamas, ikke? Shit, mand. Men også, det kunne have været en historie, du kunne fortælt resten af dine dage til dine børnebørn, dengang du sejlede op omkring Grønland i en lille sejlbåd for at flygte fra en virus, der ville være. Nej, men det havde været så fedt. Og så fordi min mor, hun skulle være ansvarlig, ikke? Ja, præcis. Jamen, jeg skal være helt ærlig, jeg faktisk træt af at hjem. Helt ærligt, hvorfor skal jeg hjem til det her? Hvad fanden får jeg ud af at sidde i min lejlighed og ikke lave en skid? Jeg kunne ligge på en båd i Bahamas og røde pip. Og det burde ryge pip, simpelthen. Ja, det er jeg nu. Nu sidder du her i Danmark og der lovsystemer, og derfor ryger jeg pip og er børnevært. vi skal lige snakke om flere ting om Dejland og Falland. Altså, vi har jo alle sammen planer og projekter, der er gået i... er totalt i hundene, kan man jo nærmest sige. Ja, mest mig. Det er det, det er mest mig, det går ud. Ja, mest mig, der også går mest ud. Mig, mest mig, tror jeg. Okay. Det er en af de ting, jeg er glad for ved coronakrisen. Det er alle mine kollegaers projekter, der er kuldsejlet. Men det er også, fordi du sidder og har dit eget projekt, som du godt kan lave på trods af coronakrisen. Fordi, Victor, kigger du på Instagram nogle gange? Det gør jeg, og jeg griner tit af ting, jeg finder på Instagram. Hvad kan det være? Jeg griner rigtig meget af noget, der hedder... hvad er det? Nyheder på hovedet? Min lille ting, den hedder Vigtigt med Vigtigt. Rask. Ej, kæft. Den er nemlig... Ej, jeg griner faktisk meget. Det er en lille nyhedsupdate, jeg laver. Ja. Med vigtige og uvigtige nyheder. Ja, men det er faktisk ikke det, jeg vil snakke om først. Okay. Er det tegneseriestriben, du snakker om der? Nej, det er... Jeg vil snakke om tegneseriestriben først. Okay. Det var faktisk den, jeg mener. Jamen, jeg er jo lidt af multikunstner, så jeg laver alt muligt. Hvor meget skal der til, før man er multi? Det er jo bare mere end 2, ikke? Er det virkelig? Jeg er multiallergiker, så derfor ved jeg det. jeg vil gerne nævne striben først, fordi den har vi snakket om tidligere, og den er jeg stadig fan af. Der er den der stribe, som jeg ikke... Den hedder Mikkel Rask tegner skidt. Og du tegner jo ikke særlig godt. Nej, det gør jeg sgu ikke. Og på en eller anden måde, så får du stadigvæk til sådan nogle stick figures. Har du set den, Victor? Ja, ja. Og det var det, jeg mente. Den er simpelthen så pissehammerende skidt. Det er simpelthen godt, som du siger, Brian. Hvad er det, der undrer mig egentlig? Nej. Striber plejer at blive dårligere med tiden. Fordi at folk mister deres idéer. Rigtigt. Der er ikke nogen idéer, som er. Det er rigtigt. Hvor mange gange kan man sige, Garfield kan lide lasagne? Ja. Det er sgu lidt begrænset efterhånden. Det er stadig ret sjovt. Han kan heller ikke lide mandag. Den kan de kan lige veksle den op med den. Og bedtemus. Han hader bedtemus så meget. Og det er sgu... Det dør aldrig. Men hunden er jo dum. Det skal vi også huske. Der er også en dum hund. Der er mange lag i den der. Fjollet fugle. Fjollet hunde. Mange lag. Ligesom en lasagne har mange lag, så har den stribe rigtig mange lag. Og jeg er godt klar over, at du ikke har lavet lige så mange striber, som Jim Davis har. Ja. Men din er stadig bedre. Det har jeg faktisk, for han får andre til at lave den. Men det er også det er lige meget. Ja, men din er stadig pissehammer, det skal. Tak skal du have. Hvordan kan du blive med det? Det kommer sådan lidt sporadisk nogle gange, men jeg prøver at gøre det mere fast nu her. Så der kommer en i hverdagen i hvert fald. Ja. Fra nu af har jeg. Er min ambition i hvert fald. Men det er sådan noget, når jeg har tid og lyst, så tænker jeg... Jeg synes, det er meget hyggeligt. Jeg har fundet ud af, at jeg ikke rigtig... det fungerer ikke så godt at skrive dem på forhånd. Jeg laver dem sådan, når jeg laver dem.
synes jeg. Men altså, sender så, du så, sender jeg mig ned og laver den. Altså, når du så har skrevet ind, smider du så bare ud med det samme, eller har du sådan, så ligger du i en bank, og så kaster du dem ud hver tirsdag? Jeg burde få lavet en bank, men jeg har faktisk lavet dem sådan, lige når de, når de kom til mig. Og hvad tager du dem i? Jeg tager dem bare i hånden, og så scanner jeg dem ind. En blyant på et stykke papir? Med en kuglepind, Brian. Der er ikke nogen, der bruger blyanter. På helt fladt, ganske vildt papir? Lige præcis. Har du papir? Jeg har papir derhjemme, ja. Det er ret vildt. Hvor er det vildt, du bare gør det på den måde stadig? Fandt det en gang på gaden, og så har jeg bare... jeg tror ikke engang, jeg ved, hvad papir er. Nej. Altså. Men du, hvornår bliver du så syndikeret? Den skal jo syndikeres til den store hvide verden, kan jeg forstå. Jamen, det synes jeg bestemt, den skal. Og jeg satte så lidt på, at når jeg har fået slået Michael Wulff ihjel, så tænker jeg lige at rykke ind der. Få taget hans plads i Wulff Morgenthaler. Og så langsomt gør det om til min stribe. Så den skal hedde Rask Morgenthaler? Ja. Der er også mange striber, der er blevet til film. Altså Garfield, the movie. Det er rigtigt. I hvert fald Garfield. På Sten og Stoffer, har det lavet gode ved min er, at min lille tændstikmand, ham kunne jeg selv spille, for han ligner mig ret meget. Ja. Jeg sagde tidligere, at du ikke var så god til at tegne, men du tegner faktisk dig på en prik. Det er faktisk lidt med vilje, ja. Jeg kan ikke finde ud af at tegne hår, så han er skaldet. Ja, det er jeg også. Ja. Og det passer sådan set meget godt og så det, helt tynde arme og ben. Og det helt sande, rigtige oplevelser, du har haft. Du 100%. Ja, det er 100%. Ja. I hvert fald er den pisseskæg, og det skal vi ikke snakke mere om, for den skal du bare gå ud og kigge på Instagram. Tak. Fortæl mig lige, hvad den anden ting er. Jamen, den anden ting er, at jeg har startet sådan en lille nyhedsupdate-video-ting på både Instagram og YouTube, hvor jeg bruger nyhederne som oplæg til jokes, simpelthen. Jeg sidder ved et skrivebord, det er bare noget, jeg laver hjemme i min udestue. Det er det, alle laver alting nu. Og kælder, ja præcis, så der er dårlig lyd og alt sådan noget. Ja. Men bare filmet med min iPhone. Så det er, jeg laver bare jokes som sådan en, hvis man har set Weekend Update i Saturday Night Live og sådan nogle ting, så er det lidt ala det. Det er det nærmeste, du kan sammenligne det med simpelthen med dig. Weekend Update. Ja, det største comedy-program i verden. Ja, det er cirka det samme, jeg laver. Nej, det er bare mig, der finder på, men modsat for eksempel Jonathan Spangs Tæt på Sandheden og Michael Schütz Schütt-ministeriet, så er de meget sådan... de går meget sådan ned i et emne, typisk. Tager et emne og snakker om i nogle minutter og sådan noget, og kommer med argumenter, eller spiller klip, eller viser billeder og sådan noget. Hvor mit, det er rene jokes. Altså, det er en perlerække af jokes. Det er det gamle avistrik, at sidde ved avisen og lave jokes på nyhederne. Jamen lige præcis. Det er jo sådan en øvelse, komikere nogle gange bruger, når de lige er startet med at lave comedy og sådan noget. Men jeg synes, det er meget sjovt at gøre en gang imellem, sådan, fordi det er helt separat fra, hvad jeg laver i stand-up. I stand-up snakker jeg aldrig om nyheder eller noget sådan, men jeg synes, det er sjovt en gang imellem at bruge den muskel der. Er det en ting, du gør, fordi du simpelthen ikke kan lade være med at lave jokes? Ikke har, Jamen jeg synes, det er netop, jeg kan godt lave noget, skrive lidt stand-up eller sådan noget, men det er ikke, altså når man ikke kan få outlet for det, så er det lidt, føles lidt dumt at skrive til skuffen på en eller anden måde. Også meget af det bliver udviklet på scenen. Stand-up synes jeg så bedst, så det er lidt, hvad fanden kan man så gøre? Jo, man kan lægge nogle jokes på video så. Men når så vi har en kur mod corona, så er du nødt til at smide det væk, så er du nødt til at droppe det. Nej, men jeg kunne... Lige meget hvor populært det så er blevet. Ja, præcis. Så er du nødt til at sige, nu skal du ud og lave stand-up igen. Jeg kan ikke lave begge dele længere. Det kunne jeg sgu. Jeg bruger ikke så meget tid på det. Det gør du alligevel ikke. Jeg synes, det er hyggeligt lige at få sådan en... Det er noget, jeg har tænkt på at gøre i lang tid. Men det var bare... Nu havde jeg bare et incitament til at få det gjort. Ja, ja. Sådan tror jeg, mange også tænker lige nu med at tabe sig eller whatever de vil. Hvorfor kigger du på mig, når du siger det? Hvorfor tænker du, at vi har været i karantæne i en måned, og Brian har ikke tabt sig? Nu tager du det meget personligt, Brian. Han kigger på dig, fordi han snakker til dig. Jamen, så er det emnet. Jeg kiggede faktisk ikke på dig. Jeg kiggede på de mange, mange doser, der står foran dig. Åbnede doser med forlorn skildpadde. Det er min last. Jeg kan ikke sige andet, det er forlorn skildpadde. Det skal man undersøge, og den er også på Instagram. Yes. Det skal man kigge på både. Det hedder Vigtigt med Mikkel Rask, og også på YouTube. Og også striben. Nå, yes. Det er også på YouTube, altid. Ja. Og så var det sådan, at du har ikke, Victor, eller du har ikke sådan en Nej, i går der klippede jeg mit skæg i håb om at lave en sjov Instagram-story. Ligesom. Der er også kun ét shot i, der er kun én. Og den var ikke særlig god, min. Altså, jeg gik ud i sådan noget med at lave en fortælling om en dreng, der prøvede at gro et skæg, og så blev han opfanget af sådan en Tiger King pornostar-agtig type. Og det var egentlig ligesom, at jeg blev med at klippe mit skæg i en ny, lidt ulækker... Så du skulle spille, alle rollerne. Ja, okay. Så der hele tiden, og så blev han fundet af Hitler. Og en gammel guvernør fra det amerikanske sydstater. Det var meget sjovt. Det var meget skæg. Jeg havde ikke særlig meget skæg at arbejde med, så det var lidt det samme pubertetsramte teenager næsten hver gang. Så kom der endnu en pubertetsramte teenager.
Og se, det er et meget godt tegn på, hvor gammel jeg er, fordi jeg har ikke bevæget mig i halvanden måned, hvilket, og så gjorde jeg det i dag, da jeg stod op. Og jeg havde jo et vildmands, jeg havde et skovhugger fuldskæg, og jeg også begyndte at få hovedhår, og min øjenbryn var vildt. Det hele var grudt sammen til én stor ting, og så tænkte jeg, det fjerner jeg lige i dag. Det faldt mig ikke ind en eneste gang at filme det simpelthen. Og det er jo simpelthen bare, fordi jeg er så gammel som jeg. Det tror jeg også. Og jeg ikke engang tænker, det her det er content. Men jeg havde heller ikke lyst til, det var min roommate, der ligesom sagde, det er fordi, jeg har gået og brokket mig lidt over. Jeg er ikke lige så kreativ som Mikkel i den her periode. Jeg er præcis lige så uinspireret, som jeg er normalt. Jeg tænker det også hver gang, jeg barberer mit skæg. Der burde være noget sjovt med det her, men det er bare trist. Der er ikke noget sjovt med det her. Det er også det, jeg har så hårdt med det her. Tænker jeg, at det skal være noget, der skal være sjovt. Ja. Fy for saken. Det har jeg lyst til at gemme for verden, det her. Ja. Hvor lidt jeg kan få, og hvor... Jeg får jo kun det der... Naturligt får jeg kun sådan en trokkerskæg. Altså, jeg får sådan et Joe Exotic-skæg. Ja. Naturligt. Der gror ikke mere frem på kinderne, simpelthen. Den vil have, at jeg David får... David Brent-skægget. Toiletbrættet, ja. Ja, præcis. Det er også meget... Altså, det kan jeg ikke... Altså, nu er det jo... Nu har jeg taget det, jo, men... Men det bliver aldrig godt. Nej, altså, det gør det ikke. Men jeg skal lære at gøre sådan ting. Hvad her i løbet af sommeren, hvor vi også har fået aflyst alt, hvad vi overhovedet skulle have lavet, hvad har du gået glip af? Jamen, jeg har gået glip af en jeg skulle have mødtes med Mikkel Dentorius i New Orleans for en uge siden. Nu skal du høre det sindssygt liv, han har. Prøv at sige det. Prøv at fortælle det. Jesus. Jeg skulle have mødtes med... Altså, ideen var jo ligesom, at vi skulle have sejlet den der båd over til Miami, og så skulle vi have kørt i bil derfra til New Orleans, en bil, vi havde lånt af en amerikansk kaptajn, vi mødte i en havn i Bahamas, hvor jeg helt off the record havde sex med hans kone, nede på det. Nej, det var sjovt. Det havde jeg ikke. Det havde jeg. Ikke. Ja. Nå, men så skulle vi så rejse fra Miami til New Orleans. Men du havde det ikke også? Du havde det. Havde du sex med hans kone? Det er jo Brian Mørk podcast. Nå, det er løgn det hele, ja. Det er løgn det hele. Ja, bare for at vide. Det var med ham. Hvad gør I så? Hvad sker der så? De var gift. Ja. Nej, men så skulle vi mødes med Milton Torres der, og så skulle vi så have været sammen i New Orleans et par dage, og så flået til New York og mødes med Nørgaard og Shirt. Men det var også alt sammen skudt ned nu. Ja. Men så jeg så også lige, at der har været kæmpe storm i Louisiana og Alabama. Og Mississippi i de her dage her, lige hvor vi skulle være dernede. Du har lige dodget... Så jeg har også kuglen, udover en corona har jeg også lige dodget... Har du tænkt på, om det er dig, der bringer uheld? Sådan så dine rejseplaner, alt hvad jeg skulle gøre... At gøre. Ja. Det er også derfor, jeg ikke planlægger arbejde. Ja, fordi at, altså, jeg vil, du skal ikke komme hjem til mig til grillaften. Det skal vi ikke aftale. I løber allerede en kæmpe risiko ved at lave en podcast sammen med mig. Mit hus kommer til at brænde eller et eller andet, ikke? Jamen, er der gået glip af noget jobs? Hvad skulle der? Hvad skulle du have lavet den her tid? Jeg skulle have lavet, jeg skulle have lavet nogle folkeskole, jeg skulle ud med på nogle folkeskole og lave nogle stand-up jobs, som desværre rådede lidt i værsken, men altså det er fint. Stormester også, ikke? Stormester skulle jeg have lavet. Det var faktisk det. Jeg er jo en humble man, så jeg fortæller ikke om stormester. Nej. Det skal folk. Du skulle have været med i stormester. Der skulle have været stormester, og det er der ikke nu. Det blev udsat simpelthen. Det blev udsat. Men ved du hvad? Jeg ved godt, der sidder en helvedes masse ulykkelige lyttere derude, og simpelthen gerne vil have set The Victor Lander Show på TV2. Men det, jo, det kommer jo også. Og ved I hvad, det er meget bedre, det kommer til efteråret. Fordi så kan I nyde det sammen med mig. Så kan I tage på mellemrummet om mandagen, og så se mig der. Bare lige stå lige når I, uden for Café Mellemrummet. Ja, det... For se, om det ikke brænder sammen eller et eller andet. Præcis. Nu er jeg derinde. Men det der med, altså hvis det var blevet sendt nu, bevares, det havde jeg fået pissegodt, og det havde været skide godt. Men jeg havde jo, altså jeg havde bare siddet og, altså der var ikke nogen, der kunne booke mig til noget. Jeg havde jo bare siddet og kigget ind i en væg. Er der ikke nogen, der ville komme ind og tage billeder med mig? Det vil folk jo ikke ture. Men der kommer et one-man-show. Der er et one-man-show. Jamen, jeg har lavet one-man-show, der er på TV2 Play, hvis man går kæder. Og det ligger stadig på TV2 Play? Ja, ja. Nå, okay. Men Victor flygter hjemmefra. Ja, det kan jeg jo huske. Har vi snakket om, og så kommer der så store... Vi ser det på TV2 Play. Siger du det? Ja, i en dag. Og hvis folk gerne vil have et... Det er ikke dårligt. Nej. Hvis folk ser det, og gerne vil have et billede sammen med Victor, så kan de stå uden for hans lejlighed, og så går han hen til vinduet, og så kan du stå med en lang telelinse, og så stille dig ind foran den selv. Og med lidt kamerafingernemhed, så kan man altså... Så kan du lige... komme langt. Jeg har sikkert lignet, at I står lige ved siden af dig. Ja. Hvad sal er det, du bor på? 4. Ja, det bliver svært, ikke? Ej, det er også meget for langt af folk. Du skal købe en meget lang selfie-stik. meget, meget, meget lang. Så du kan nå hen på den modsatte fortog. Jeg tænker, jeg kan låne en af dem der, de holder mikrofoner ind, når DR er ude at interviewe folk.
en af de der lange. Ja, det er super mærkeligt. De er altid super langt væk. Ja. Altså, og de bliver længere og længere. Jeg de synes, der... de er meget sådan, der ned på befolkningen. Jeg er så ulækre. Altså, I kan ikke... Jeg synes, at TV-visen misser en ret sjov mulighed for ligesom, at den der mikrofonstam bare var for enden af kameraet, og så kunne de stå også langt væk fra kameramanden, sådan at man ligesom, man filmede over på ham der, og så lavede man sådan en panoramaskud på 90 grader, og så stod han i den anden ende af parken og råbte et eller andet til. Det har en zoom-funktion. Hvorfor? Ja, præcis. Hvorfor er det ikke, at vi laver noget? Yeah. Det er da meget bedre. Yeah. Så man kan stadig gå ind og se Victor Lander flytte hjemmefra ind på TV2 Play, og så skal man kraftedder Peter Veltme se Stormesteren. Se Stormesteren, der kommer til efteråret. Og så, det kommer til at propelle dig til stardom, det er du godt klar over, ikke? Det håber vi. Det gør det. Og så gæster jeg måske også Melvin og Marks bingo show. Og det kender jeg slet ikke. Nej, de laver bingo show her på lørdag. De laver et bingo show for TV2. Nå. Og, og grunden til, at jeg måske, det er, fordi jeg ikke, det er ikke, fordi jeg ikke må sige noget om det. Det er, fordi jeg er kommet ind som suppliant. Hmm. Så hvis en af dem bukker under for coronaen, ikke kan, så sidder jeg klar der. Ja. Og du sidder og håber, de bliver syge. Jeg sidder og håber, de bliver syge. Jeg sidder og cutter internetforbindelser nede. Så kan jeg så sige, hvis du sidder og lytter til det her, så skal du på en eller anden måde rette din karma imod at gøre en af de to mennesker. Hmm. Altså frygtelig syge. Ja, hvis I ser Talbot eller Ruben, så lige gå over nys på dem. Ja, lav en hurtig snaver på. Lav en hurtig snaver. For min skyld. Mens du hoster en hostesnaver. Og så skal du gå på Instagram og både kigge på Mikkel Rasks stribe, som skæg, og hans nye nyhedsting, som hedder... Vigtigt med Mikkel Rask. Hvordan er vi nødt til at holde en kort pause? I er nødt til at skride med den? Ja. Vi ses, Brian. Ha' det godt. Ja, som du måske hørte i sidste uge, så er vi på grund af alt det her corona-helvede jo lidt på skideren, kan man sige. Jeg og alle mine kollegaer har fået aflyst alle vores jobs i minimum 6 måneder. Og det er svært at sige, det er svært at overleve, når man ikke har nogen indkomst i 6 måneder. Jeg har ikke prøvet det før, men eftersom jeg både har børn og husleje, så bliver det nok svært for mig at finde penge til at køre til. Det er faktisk det, der er problemet. Det koster mange penge at lave Brian Mørk Show, og en af udgifterne er det, at jeg bor i København, når jeg bor i Kalundborg, og skal optage showsene i København. Og det alene er, hvis du ikke er fra Sjællandsområdet, så er det en køretur på flere timer, godt og vel 3 timer per afsnit. Og det alene i benzin og Københavns parkeringsafgifter på næsten 200 kroner for en dag og sådan noget, det er... Og så posting, eller ikke posting, hosting af afsnittene og... alt. Det bliver sgu nok svært at holde den kørende. Vi har nogle afsnit i banken, sådan nogle special afsnit som det her, vi kan smide op. Så holder vi den kørende, så længe vi kan. Som det er nu, kan jeg jo ikke engang skaffe gæster til podcasten, fordi vi kan ikke optage. Og jeg ved ikke helt, hvordan det ser ud, når vi begynder at åbne mere op. Jeg får i hvert fald ikke flere penge. Jeg har ikke råd til det. Og der er, det er meget, meget sødt. Der er faktisk, efter sidste uges afsnit, er der en del mennesker, der er gået ind på tier.dk og er begyndt at støtte podcasten. Og det er simpelthen både rørende og dejligt, at de 8-10 mennesker, at de 8-10 mennesker ikke har lyst til at miste Brian Mørk Show. Det rører mig. Jeg er selvfølgelig ked af, at der er mange tusind, der er lidt ligeglade. men tak til jer, der har været inde på tier.dk i hvert fald at støtte podcasten. Det er jeg glad for. Og til jer, der har gjort det i længere tid, det har sgu været det. Tusind tak. Det betyder virkelig meget. Vi fortsætter så længe vi kan. Og det, jeg har flere updates hen ad vejen. Kan jeg have det i en pose? Velkommen tilbage til Brian Mørk Show. Jeg har lige haft besøg af Mikkel Rask og Victor Lander, som begge to er... Du kender dem, du har lige hørt det. Jeg behøver ikke engang at sige det. Det er jo 30 sekunder siden, du hørte dem snakke. Så jeg gider ikke at forklare det. Men der kommer nogle nye gæster, som altså, potentielt er federe gæster. Og det kan jeg ikke vide, fordi jeg har ikke mødt dem før. Jeg ved, vi skal over i håndgemængens verden. Hvis man skal sige det med et godt gammeldansk dansk ord. Velkommen til jer to. Skal vi starte med at få jeres navne? Ja, jamen jeg er Sensei. Sensei. Og det er alt, hvad jeg vil tiltale som. Sensei. Og det er udenlandsk. Det er kinesisk, kan jeg forestille mig. Det er japansk. Det er japansk. Og betyder? Det betyder life. Life. Ja. Det er det, jeg føler som. Men
Velkommen til dig, Sensei. Tastet ind i sådan en navngenerator. Jeg er Cliff. Ikke? Ja, og du er Cliff. Ja. Sensei og Cliff. Og nu sagde jeg lige, at vi skal snakke håndgemæng. Ja. Og det er jo en ret bred term. Det betyder jo mange forskellige ting. Hvad er det? Det betyder faktisk kun én ting. Det betyder én ting, ja. Slagsmål. Ja. Jamen, slagsmål er jo så mange. Altså, der er mange ord for... For slagsmål. Især hvis vi tager øst på, så har de jo mange ord for forskellige former for slagsmål, tænker jeg. Der er karate, for eksempel. Og, der er judo, men, ikke? Ja, men det er alt sammen... Kung fu. Det er alt sammen fake. Ja. Jeg har den ægte... Fake, simpelthen. Den ægte kampkunst. Nu skal du tænke på, du sidder og kigger på en mand, der har det violette bælte i judo, faktisk. Og nu sidder du og siger, det er fake. Mm. Men har du det på lige nu? Nej. Nej. Nej, det har jeg faktisk ikke haft det på, siden jeg var... Jeg har mit bælte på altid. Gammel. Og det bælte, du har lige der, ja. Kan du prøve at beskrive det bælte for os? Det er et bælte, som er meget, meget bredt. Det er et meget bredt bælte, ikke? Det er lavet af læder. Ja. Mm-hmm. Hvis du ser, praktisk. Så jeg har det faktisk også på. Ja, jeg er begge to, men de er smallere, synes jeg. Ja, men det er, fordi det er bare lige bælteremmen af hans, det er det sidste af det. Ja. Oh, gud, I sidder sammen med bælteremmen, simpelthen, kan jeg se. Ja. En hver af mine disciple får en rem af mit bælte. Ja. Mm-hmm. Derfor er det så bredt. Ja. Og der er lidt at tage. Ja, ja. Så I sidder simpelthen sammen, kan jeg godt se noget på den side af bordet, med det bælte der. Ja. Ja. Det er spraglet, vil du sige det? Det er smagfuldt spraglet. Jamen, jeg sagde ikke noget om kvaliteten af spragligheden, men den er spraglet. Ja, men det er jo fordi, jeg er kampkunstmester, og derfor forvirrer mine fjender altid. Jeg kan godt lide at lade dem ligesom, lad deres øjne blive opsuget. Af mit spraglede bælte, så plukker jeg lige de øjne ud. Ja, så suger du lige øjne ud. Mens de og han kan gøre det. Ikke? Så suger han lige øjne ud. Det gør jeg. Du skal ikke fucking fuck med Sensei. Nej. Han har styr på det. Er det et af hovedangrebene, der er, hvis man bliver angrebet, så skal man lige suge deres øjne ud? Ja, man kan godt gøre det med munden, hvis det kniver. Ja. Jeg gør det tit med næsen. Et øje til et næsebor, ikke? Ja. må høre, hvad er det for en kampkunst, vi skal snakke om i dag? Det er en, som jeg lærte ude øst på, Amager. Ja, Amager, ja. Og der... Amager uden for København? Ja, det er øst for København, ja, ikke? Ja, ja. Og der mødte jeg sgu en dag en gammel mand, som simpelthen... Altså, jeg tævede ham så voldsomt. Og tog simpelthen hans penge. Og, mm-hmm. og lige der... Du var overfaldsmand, simpelthen. Der opfaldt jeg den her kampkunst, fordi jeg tænkte, det var fint, jeg fik tævet ham der, taget hans penge, men det tog for lang tid. Mm-hmm. Hvor lang tid vil du sige, jeg det tog? Jeg vil gerne være... Det tog en kvarters tid at få... han ville sgu ikke ned, det ville han sgu ikke. Du brugte 15 minutter på at tæve en gammel mand, simpelthen. Jamen, det viste sig, jeg prøvede... Altså, når jeg tæver nogen, så skal de jo tæves helt igennem. Det viste sig, at han havde sådan en hofte af metal. Det var sgu ikke til at sparke igennem. Nej. Men så tænkte jeg, så vil jeg opfinde det mest effektive kampkunstsystem, så det lærte jeg af mig selv der. Og hvad er det, du kalder den igen? Det hedder... Ja, det er jo den anden teknik, jeg har lige nu. Ja. Det er en hosteangreb. Ja, det er hurtigt to gange på trekant, og så en kryds. Ja, jeg kalder det... Ja, det er et lidt svært udtale navn. Det hedder... Jids dozu. Og Cliff, ja? Hvor er det, du kommer ind i billedet? Du møder ham nogle år senere, er det ikke det? Jamen, jeg er jo faktisk med ude med ham manden, som, det er min far, som Mikkel prøver tæsk. Og på det tidspunkt, når du var gammel, du ser din far få tæsk i 15 minutter. Ja. 15 stive minutter. Hvor gammel er du på det her tidspunkt? Det er jo sådan lidt et sjovt spørgsmål, for jeg bliver jo faktisk 15 den dag. Ej. Så det var jo min fødselsdag, vi var ude og fejre. Ja, ja, ja. Og det lyder lidt som starten på en Batman. Jamen, det er han ikke ligesom kunne gribe ind, da jeg altså gennemsmadrer hans far. Med døden tilfølge. Ja. Du døde af det simpelthen? Nej, ja, han døde. Ja. Så kunne jeg jo godt se ham der. Han kan sgu ikke stå op for sig selv. Jeg kan sgu ikke klare mig selv. Ham tager jeg under min vinge, du. Ja. Hold da kæft. Og det har jeg været glad for lige siden. Ja. Så du er... Hvad er det, man kalder det, hvis man har en sensei? Jamen, jeg er Daniel Sand. Daniel Sand, simpelthen? Ja. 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 Men jeg hedder Cliff, så. Ja. Så du er sensei, og du er Daniel Sand. Ja. Og du bor stadig sammen med sensei. Med min far, der er død, ja. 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 Han ligger stadig? Ja, det, vi har sådan en ulepin ting. Jeg flytter ind umiddelbart efter, og så hæver vi stadig hans checks fra kommunen. Jamen, det er... Ja.
Han sover tungt, far. Det er en fantastisk reference, vil jeg sige. Ja. Det er en fantastisk reference. I opfinder så den her... du opfinder den. Jeg opfinder den. I dyrker den sammen. Du er en form for lærling. Ja, vi dyrker den ikke som sådan. Så jeg viser... Ja, det er et strengt system, meget rigid bygget op. Det er, du starter med former. Det er noget, hvor vi... det er baseret på dyr. Vi efterligner dyr, som i mange kung fu stilarter. Spændende, ja. Så efterligner vi for eksempel grævlingen. Ja. Bide folk i haserne. Har du set Teenage Mutant Ninja Turtles? Ja. Det er ikke noget med det at gøre. Nej. Det er noget helt andet. Ja. Det er grævlinger. Som det her. Ja, okay. Og så, som er et andet dyr jo for det første. Ja, præcis. Og der bider man så for lige i skindbind eller i hælen på folk? Ja, det gør man. Det kan være en teknik, men det er så en form, man øver. Men vi øver ikke med hinanden, som sådan. Der er ikke noget sparring. Det er simpelthen for farligt. Ja. Så vi går ud i byen og tæver. For det er dødbringende hver gang, ikke? Ja, jamen, præcis. Vi er jo nødt til at øve os på andre på diskoteker og natklubber og så videre, ikke? Når vi nu, det er hårdt i de her tider. Ja, for der er jo lukket. Der er lukket. Ja. Det er meget, meget svært. Når nu det er med døden til følge, hver eneste gang. Mm-hmm. I er i kamp. Er der nogen, der vil kalde det her for mor næsten? Er der nogen, der har gået så langt som at sige det? Er der nogen stoppet typer, der... Ja, men dem slår vi jo så ihjel, hvis de siger det. Det er jo selvforsvar. Der har de jo angrebet vores livsførelse. For det er nemlig selvforsvar, det her. Ja. Jamen, præcis. Og det startede jo ikke som selvforsvar med din far, der blev tæsket ihjel for penges skyld. Nå jo, men altså... Det kan man jo godt argumentere for. Det kunne jeg godt tænke mig at høre. Hvordan var det en selvforsvar? Jamen, det var... Kan du prøve at beskrive situationen for os? Altså, jeg kan sige, når jeg ikke har penge, så er det jo... Så er du jo under angreb af samfundet. Ja. Og derfor så er det jo ligesom min ret at slå igen. Men så lad os høre det fra dig, Cliff. 15 år gammel. Mm. Hvordan oplever du den her? Fordi vi ved, Bruce Wayne, han var inde og se en opera med sine forældre. Ja. De kom ud, og så er der en gavtyv af en huggerøver, som skyder hans forældre. Ja, det var ikke opera, vi var inde at se. Vi havde været inde at se... Ubarmer. Ja, vi havde været inde at se vedløb, hestevedløb. Og min far havde vundet ufattelig få penge. Men alligevel nok til, at han alligevel havde købt en fadøl på vejen hjem. Han gik og drak en fadøl på vejen hjem. Og som jeg husker det, så er det simpelthen min far, der kommer gående ned ad en sti, og så vinker han til sensei. Og så du ikke kender på det tidspunkt? Jeg kender ikke sensei. Jeg hed Leif på det tidspunkt, så det var også klart. Og du havde et almindeligt bælte på dengang, ikke? Ja. Og jeg ved ikke, jeg kender ikke historien om, din kender eller noget, men pludselig så går sensei i kødet på min far, og jeg kan ikke andet end at stå tilbage og være meget passiv. Men også imponeret, kan jeg forestille mig. Meget. Ja. Altså, det var jo kærlighed i første slag. Mm-hmm. Jeg var betaget af din teknik fra starten. Tak. Og jeg tænker jo også... Jeg synes også, jeg kunne mærke en forbindelse, fordi du begyndte at lave lydeffekter til det. Det gjorde jeg nemlig. Jeg begyndte nemlig... Og meget hurtigt var jeg med på den. Jeg havde også fået skrevet kapow-skilt på min fars ansigt, lige så snart han var. Det gik altså lynsnart. Det er jo en sindssygt hurtigt. Så det er en form for kampkærlighed med første blik, som vi siger. Hvor mange udøvere er der af den her kunstner? Vi har lidt problemer med medlemstallet lige nu, men det er jo klubben er der ikke mange. Nej. Der er en klub, simpelthen. Ja, vi har nogle klublokaler, som vi... Vi har flere klublokaler, simpelthen. Ja, ja altså, det er jo, man kan sige... Vi har høje ambitioner. Ja. Vi vil rigtig gerne have mange med. Hvor mange klublokaler har vores I? Klublokale, altså, vores nuværende klublokale er FCK's stadion. Ja. Hold da kæft. Og det er jo... Altså, der tager vi jo tit ind og... Det er stort for det første, og træner på de andre fodboldfans. Vi er ikke selv fodboldfans, men det er jo sådan ligesom... Vi føler, de er med i klubben, men de er jo så bare lavt nede af rangstigen. Og de kommer ud hujende og fulde, og så, så står vi klar. Er I nødt til at forsvare, ikke? Ja, og altså man kan sige, det har sgu fungeret meget fint, fordi de har sgu givet fodboldbøllerne selv skylden for meget den vold, der er blevet. Ja, så, selvfølgelig. Ja. Det er jo, du kan se det som vores open mic, jo. Altså, vi kan jo prøve ting af her helt uden konsekvenser. Præcis. Det er ikke nogen hakkeløs til højre og venstre, og i sidste ende så er det ud over de Brøndby-svin. Det er ikke nogen ved savne, nej. Nej, det er det ikke. Nej, det er nemlig en tjeneste, I gør samfundet, kan man sige. Nu snakkede I om, at jeres teknikker er bygget på dyre teknikker. Du nævnte grævlingen tidligere. Ja. Ja. Men Cliff, er der et af dyrene, som du har set dig kær på, et af deres angrebsmetoder? Jeg kan godt lide laksen. Mm-hmm. Mm. Det er jo sådan et camouflageangreb, hvor det jo først lader som om, at jeg simpelthen ikke kan få vejret. Ja. Du er simpelthen for op, du ligger op. Jeg ligger simpelthen op og raller på jorden. Ja. Nærmest spastiske bevægelser. Mm.
Fish out of water, kan man næsten sige. Og så det, der så sker, det er, at så mit offer, min angrebsmand, altså selvfølgelig, han der angriber mig, han vil jo så komme ned for at prøve at hjælpe mig. Og lige da han er sådan helt nede i mit hoved, så kommer Sensei så frem og stikker ham i halsen. Og det er jo, og slår ham med en kæp sådan, og hårdt mod en sten, hvis ikke han dør. Og det er laksetrækket. Det er laksetrækket. Ja. Det er også fordi, den er så tæt på, hvad laksen gør i deres naturlige habitat. Jeg ligger og gisper, hvis der ikke er vand. Ikke? Og svømmer mod strømmen. Ja. Og gyder nogle gange også, ikke? Jo. Det kan jeg også godt finde på at gøre udover. Ja, det kan du godt. Samme sted fra, hvor, altså, laksen gyder samme sted fra, hvor den kom, jo. Jeg vil næsten sige, det er den lille bonus, det er, vi har det sjovt bagefter. Vi har det altså. Vi har det sgu hyggeligt. Det skal være rigtig sjovt. Sport, det skal sgu ikke være så alvorligt. Og det er en sportsgren, ikke? Det er en sportsgren. Vi håber meget at komme med til OL på et tidspunkt. Ja. Ja. Og det er grævlingen, og det er laksemetoden. Kan vi høre bare en til? Der kan være... Odderen. Ja, odderen er god. Odderen er god. Odderen, ja. Den foregår sådan, at vi konstruerer en hytte af grene og lyder. Ligesom bæveren gør. Ja, ligesom bæveren. Men vi misforstår det. Men derfor tror folk jo, hey, det er en bæver. Ja, det er en bæver. Der er bæver nede, ja. Og så tænker de, at vi angriber munden, fordi bæveren, den har store tænder. Ja. Præcis. Men så kommer vi, ud og så tager vi folks hoved, og ligesom en ådder gør, så knækker vi det op, ligesom de gør med et æg nede i vandet. Ja. Altså, I tager åbenbart sønder sammen, ikke? Ja. Så meget af det har noget at gøre med, at I efterligner, hvordan dyr gør og ser ud, og når folk kommer for at hjælpe jer, så tæver I dem ihjel. Ja, det går ikke. Ja, det er jo ikke, det er jo de finere kampsporter, kan jeg forestille mig. Der ligger jo højt. Det er vel den eneste danske kampsport. Ja, altså, det er jo kun fordi vi har taget nogle lidt mere banale dyr end tranen, for eksempel. Ja. Ellers så er det jo også. Altså. Ja. Om kineserne har jo kinesiske dyr, og i Danmark har vi jo danske dyr, kan man sige. Ja, præcis. Vi må jo kæmpe. Vi har jo også svanen, hvor vi bare brækker armen på dig. Ja. Er det rigtigt? Ja, det men det er altid med døden selvfølgelig. Hvordan foregår det? Jamen vi brækker den så mange steder, at folk kan simpelthen ikke spise. De kan simpelthen ikke spise. Det er svært for dem at lave eller konsumere mad. Brækker dem af, simpelthen. Ja. Det har været utrolig spændende at høre. Hvis man kunne tænke sig at melde sig ind i jeres kampsportsklub, hvordan får man så fat i jer? Det, man skal gøre, det er bare at gå en tur af Amagerbrogade, have en seddel stikkende ud af lommen, og så en pengeseddel. Ja. Og så, eller et lidt spraglet bælte på. Ja, og hvis vi ikke slår dig ihjel, så er du med. Jamen, det er jo lidt... Men det gør I jo hver gang. Ja, hvis vi vælger det, ikke? Ja. Ja, men det har I valgt hver gang, ikke? Jo. Ja, indtil videre har, Det været 100% med døden, selvfølgelig. Men sådan er det jo med sandsynlighed. Jeg er jo faktisk den eneste, der har overlevet et af dine angreb, jo. Ja, det er du. Og nu var der ikke dig, der blev angrebet, kan man sige. Du var bare et uskyldigt øjenvidne, kan man sige. Det var en anden gang, det her. Det var... Ja. Det var umiddelbart efter. Jeg flygter jo. Fordi jeg er jo naturligt bange. Og så... Og der laver jeg jo sådan... Du sætter efter, som jeg. Jeg laver hugormen, hvor jeg kryber ekstremt hurtigt på maven. Ja. Og, så hurtigt han vender sig om og siger, han indhenter mig aldrig, mens han kryber på maven. Nej. Det gør jeg så lige. Vi ved, at hugormen gør. De ligger også stille og soler så meget, ikke? Jo. Jamen, det var også det var din... Det var det, der fik ham. Det var det, der fik han, mig over til tilbage og så, oh gud, han er bevidstløs ham der. Ja. Men så, det var det, det var der, jeg hjalp dig ikke. Så det var derfor, jeg ikke blev slået. Jeg lod dig ligesom ligge. Du gik igen for at prøve at hjælpe mig. Jeg gik jo faktisk ikke til angreb. Jeg tror, det var det, der ligesom... Det respekterer jeg meget. Ellers har der kun været én i studiet i dag, kan man sige, at jeg så. Synes du bliver aggressiv? Nej, det er overhovedet ikke. Jeg er glad for, at jeg sidder så. Jeg føler mig faktisk lidt angreb. Ja, det føler jeg også. Kan jeg lige nå at melde af her først? For jeg har lige noget reklame til at lave. Før vi tager den samtale, for man skal huske at gå ind på Instagram og se Mikkel Rasks tegneseriestribe og hans nyhedssatire-jokes, så ofte som man overhovedet kan. Og det kan man gå ind på Mikkel Rasks Instagram. Og man skal gå ind på Viaplay og se Victor Landers stand-up show. Du kender jeg ikke ham der, men det, jeg hørte TV2 Play faktisk. TV2 Play? Det er, jeg synes, det virker meget aggressivt. Jeg tror faktisk, du er ret. Det tror faktisk, du er muligt, du er ret i. Ja. Og så skal man til efteråret se ham lave stormester, og så skal man undgå ham, fordi han åbenbart bringer katastrofer med sig, lige meget hvor han er. Og så kan jeg lige sige tak for den her gang, og gav det en pose. Og hvad var det, I sagde med? Ja, nu bringer du det op igen, synes jeg. Du er lidt aggressiv. Gør han ikke det, synes jeg? Skal vi ikke lige...
Du har lige lyttet til en lytbar podcast. Vi håber, du har lyst til at lytte til nogle flere.